Hej guys, og velkommen tilbage. Jeg vil gerne på forhånd lige undskylde, hvis I kan høre byggestøj ude fra vejen. Der er stadig gang i vejarbejde på min vej, og de har ikke arbejdet på det de sidste 2 uger, men lige det tidspunkt, jeg vælger at tænde kameraet og filme min video, der går det selvfølgelig i gang. Så det håber jeg, at vi kan overleve med. I dag har jeg et førstehåndsindtryk, eller jeg har tænkt mig at teste en hel masse budgetvenlige makeup. Så jeg laver et helt look med budgetmakeup, produkter, jeg ikke har prøvet før. Det her er en kombination af de produkter, jeg har vist i mit seneste budget-haul, og et par andre produkter, jeg har fået anskaffet mig undervejs, et par nyheder osv. Og jeg har blandt andet tænkt mig at lege lidt med den her spritnye konturpalette fra Rimmel, som kom i posten. Min post her for et par dage siden. Sindssygt spændt på, well done, Rimmel, at der endelig bliver lanceret noget konturhalløj på High Street'en, så nu må vi lige teste, hvordan den er. Jeg har kun sådan lige swatchet den, men jeg vil gerne prøve den på mit ansigt. Det første, jeg har tænkt mig at gøre, er at prime mit ansigt, og så det bruger jeg det her nye produkt fra Rimmel, også som er deres Insta Flawless primer, tror jeg, i farven Light Medium, der står Perfecting Radiant Skin Tint. Så det er måske i virkeligheden lidt en farvet dagcreme, det er jeg ikke sikker på. Okay, der er i hvert fald noget farve i. Det er garanteret også noget, man kunne bruge som altså makeup for sig selv, hvis man har rigtig god hud, eller bare gerne lige vil have en lille smule på. Men jeg havde tænkt mig at prøve den som primer i dag, for at se, om den kan give en sådan en glødende, fin base. Okay, som I kan se, så har den ikke rigtig givet mig så meget dækning, men den har givet mig lidt glød, lidt farve, fordi den jo har lidt farve i, som tydeligvis er mørkere end min hud. Så nu har jeg fået lidt en solkysset glød, som jeg også gerne vil have på halsen. Alrighty then, næste produkt, jeg har tænkt mig at teste, er fra Maybelline. Det her er deres Dream Satin Liquid Foundation. Jeg har den i farven True Ivory. Den har en solfaktor 13. Den ser sådan her ud. Jeg valgte den, fordi den så ret gul ud i tonen. Nu prøver jeg at lægge den. Jeg lægger den med en børste fra Bare Minerals, som er ny i min samling. Og den her er alt for lyslød. Sådan er det, når man tester produkter, uafhængigt af, hvordan man bruger selvbruner. Men hey, it's all good. Sådan her ser foundationen ud. Den er som sagt lidt for lys til mig, men det går nok alt sammen. Den har en rigtig fin glød lige pt. Den har ikke givet sådan super fuld dækning. Jeg vil sige, at den har givet en let medium dækning. Den har ikke formået at dække min rødme hverken på kinderne eller på næsen. Den har ikke dækket mine urenheder, men den har alligevel udjævnet min hudtone. Så det er måske lidt meget strækken til en medium, men den har i hvert fald givet en let dækning. Og umiddelbart så ligger den også utrolig pænt på huden. Til concealer har jeg også en fra Maybelline, det der Superstay 24 Hour Concealer. Jeg har den i farve nummer 2, og den her bekymrer mig lidt, fordi jeg synes, den ser meget lyserød ud i farven. Jeg forstår ikke, hvorfor de gør det der, altså Maybelline for helvede. Jeg har længe været på udkig efter en god budgetvenlig concealer, som også rent faktisk har noget dækning. Prøv at komme den under øjnene. Ja, den er lyserød. Super. Hvad den kan fungere som sådan farvekorrigerende. Concealeren ser sådan ret tør ud på huden. Det er ret tydeligt, at du har makeup på, og det er altså ikke et look, jeg er særlig vild med, så det håber jeg er noget, som måske bliver bedre i løbet af dagen, når den får lov at blande sig lidt med hudens naturlige olier. Jeg har en puder her, jeg vil sætte det hele med. Den er fra L'Oreal. Det er deres Nude Magic BB Powder i farven Light. Det ser sådan her. Og den tager jeg på en Bare Minerals Seamless Shaping and Finish børste. Kommer bare den over hele ansigtet her. Den har egentlig set ud til faktisk at mattere huden ret pænt. Jeg bruger det her produkt til øjenbrynene i dag. Det er fra Maybelline, det er deres Brow Satin produkt i Dark Blonde. Og hvis jeg husker rigtigt, ja, så har det en puder her i den ene ende, som jeg vil prøve at tegne mine bryn op med en gang. Den er sådan næsten grøn i tonen. Det her produkt, det er lidt sjovt. Det her, det var i hvert fald meget, meget nemt. Og gik meget, meget hurtigt lige at få farvet brynet op. I den anden ende, så er der sådan en lille, lille stift, man kan bruge til at tegne op med. Som jeg vil bruge ind mod midten her. For at gøre min bryn lidt tykkere, som jeg plejer. Tegne sådan nogle små hår. Starter nede ved brynet, sådan bevæger mig ind mod næsen, og så opad. Jeg vil sige, jeg synes faktisk, at pennen er ret svær at styre. Som I kan se, så er der farveforskel fra min bryns hår til på huden, så jeg går lige ind og sætter den på huden der med, med lidt puder fra før. Okay, jeg har lige primet min øjenlåg. Nu tager jeg den her nye palette fra Gush. Det er deres
Matte Shadow Collection med 9 farver i, og den hedder To Be Cool in Copenhagen. Og det her, det er en palette fuld af matte, sådan neutrale farver, hvilket er super fedt at se for High Street'en. Så den har jeg tænkt mig at bruge i dag. Jeg starter med at tage den hvide cremefarve her og komme over hele øjenlåget, som I har set mig gøre sådan 20.000 gange før. Så tror jeg, at jeg tager den her herude, den kølige farve her, og smider en gang i globelinen. Den her palette synes jeg umiddelbart er sådan lidt kedelig for sig selv, fordi farverne minder så meget om hinanden, men det er en perfekt sådan basispalette til at supplere op i samlingen, hvis du går og leder efter nogle mørke eller nogle matte øjenskygger, som man kan bruge for eksempel til globelinjefarve, som jeg gør her. Det var lige sådan en let defineret globelinje. Jeg tror bare, at jeg går ind med den mørke farve her og lægger over hele øjenlåget. Bare sådan en let farve, tror jeg. Godt tænke mig, at det ikke blev for mørkt, men det kan godt være, at det går galt nu. Må vi se. Okay, de her skygger er altså ikke de mest pigmenterede i hele verden, kan jeg så godt afsløre. Så du kan bare go to town. Jeg tager lige den samme mørke farve og løber langs de nederste vipper. Tid til noget mascara. Jeg har en fra Max Factor, og den glæder mig sindssygt meget til at prøve. Jeg har meget, meget høje forventninger til dem her, for Max Factors mascara plejer at være sindssygt gode. Det er deres Clump Defy Extensions False Lash Effect. Så jeg forventer lange vipper uden klumper. Plastikbørste, sådan lidt Benefit Roller Lash-agtig. Så kender man sine vipper igen. Det ser umiddelbart rigtig, rigtig fint ud. De er dejligt sådan separeret, og det ser ud som om, jeg har virkelig mange øjenvipper. Okay, så lad os gå videre til den konturpalette der fra Rimmel. Den ser sådan her ud. Den hedder Golden Sands Sculpting Palette. Og der er sådan en lille tegning om bagved, omkring hvor du skal lægge de forskellige ting. Så jeg tror, jeg starter med at tage konturfarven, som ser meget varm ud i tonen, og desuden er glimmer i. Og det er sådan umiddelbart første drawback, fordi det er ikke rigtig meningen, at en konturfarve skal være varm eller glimtende. Det er faktisk lige præcis de to ting, den ikke skal. Men lad os prøve alligevel. Jeg tager den igen på min Bare Minerals børste og placerer den under kindbenene. Ret meget endda. Og på tændingen her. Og toner lidt ud. Ja, den er godt nok varm i tonen. Det undrer mig altid lidt, at man kan lancere sådan nogle produkter, når man formentlig har et stort hold af make-up-artister til at hjælpe sig, og desuden formentlig også har set det sådan make-up-community, der er online, hvad de gerne vil have, hvilket er matte ting med kølige toner. Den er så ret nem at tone ud, selvom jeg tager meget på børsten, så kan jeg se, at den ligger så jævnt og pænt og nem at tone ud. Så det er umiddelbart en fin tekstur, det skal den have, men nogle konturfarver, det er det sgu ikke. Alright, vi prøver blushen, som jeg tager på den her børste, der hedder Blooming Blush, også fra Bare Minerals. Jeg må hellere lige slå det overskydende produkt af, så jeg ikke kommer til at ligne kloven der, sådan lidt, når man bruger en blush første gang. Placerer den bare her på kinderne. Gud, en fin farve. Igen kan I se, at produktet toner rigtig, rigtig fint ud. Jeg kan virkelig godt lide den farve her. Det giver. Nu håber jeg, at den holder hele dagen. Lad os prøve highlighteren. Jeg tager det bare på den samme sådan skrå børste fra Bare Minerals. Og lægger highlighteren sådan øverst på kindbenene her. Kan I se, hvis jeg gør sådan her? Det kan jeg godt. Det er ikke så intenst et highlight. Det er sådan fint til hverdagsbrug, ser det ud til. Bare sådan lidt en sheen. Det sidste, vi skal lægge, det er læbestift. Og igen fra Maybelline har jeg Color Drama Intense Velvet Lip Pencil i farven Very Much, som jeg bare kommer på læberne. Holy shit. Wow. Wow. Cremet, pigmenteret, nem at bruge. Hold nu kæft, hvor er det en flot farve. Og den læser sådan helt jævnt på læberne. Meget, meget sindssygt nem at bruge. Sindssygt cremet. Det havde jeg alligevel ikke regnet med. Jeg havde regnet med, at det ville være sådan et tør lipliner-agtigt produkt. Oh wow. Det her, det er så min færdige makeup. Jeg kommer lige til at have den på i løbet af dagen, og så vender jeg tilbage i aften og fortæller jer, hvordan alting har holdt op. Hvilke produkter jeg rigtig godt kan lide, hvilke der måske ikke er så gode. Og skal vi så ikke sige, at vi ses lidt. Hej guys, lidt anderledes outfit og setup end den dag, jeg oprindeligt startede med at filme. Jeg har på en eller anden måde fået slettet alle optagelserne, så jeg tænkte, at jeg lige ville tage makeupen på igen i dag, og så køre en test mere.
Jeg har haft tingene på siden klokken 8 i morges, og klokken er 7 om aftenen nu, så det er efterhånden ved at være en hel dag, jeg har haft den her makeup på. Og når jeg kigger i spejlet, så synes jeg faktisk ikke, det ser så slemt ud. Lad os starte med at gå tingene igennem slavisk. Først og fremmest er der den her primer fra Rimmel, som er deres Insta Flawless Primer. Og jeg må sige, at den her primer er sådan lidt en ting, jeg tror, man skal prøve flere omgange. Den har givet mig en let sådan udjævning af hudtonen faktisk, fordi der er lidt farvepigment i, så den har givet mig lidt sådan solkysset blød. Den gav masser af spil til huden. Jeg bliver nødt til at teste noget mere, inden jeg sådan 100% kan sige, hvordan jeg føler omkring den. Men umiddelbart så holder den, hvad den lover. Jeg er meget positivt overrasket over den her foundation fra Maybelline. Jeg har endnu ikke fundet et baseprodukt fra Maybelline, som jeg synes sidder rigtig pænt på huden, og som ikke er for lyserødt. Den her er helt fin neutral i tonen. Jeg har den som sagt i True Ivory. Og den har holdt pænt nok op. Altså jeg kan se, at den er gået væk en række steder, for eksempel hernede. Altså det er ikke den mest langtidsholdbare foundation, men samtidig så er det heller ikke en, der går væk efter nogle timer. Jeg kan godt mærke, at den føles en lille smule fedtet på huden. Jeg har lyst til at tage min makeup af, men det kan lige så godt være den primer der, som giver den følelse. Jeg bliver også nødt til at teste den uden. Men umiddelbart så sidder den utrolig pænt på huden. Det havde jeg ikke regnet med. Faktisk en rigtig, rigtig fin budgetvenlig foundation, som jeg er lidt glad for, at jeg har fundet, vil jeg sige, fordi det har givet mig sådan lidt ro i sjælen i forhold til Maybelline baseprodukter. Jeg synes, at den her det er det bedste baseprodukt, jeg har prøvet fra Maybelline, og det er en, jeg godt kunne se mig selv bruge til dagligt, også når jeg ikke filmer. Et produkt, jeg til gengæld ikke var så imponeret over, er deres, også Maybellines concealer, deres Super 24 Hours Stay Concealer. Jeg har brugt den som corrector under mine øjne, da jeg så kommet en anden concealer ovenpå. Den er simpelthen så lyserød i tonen, at jeg ikke kan se, den fungerer på andre måder for mig personligt. Jeg synes ikke, den har særlig høj dækning, og den tørrer til sådan lidt kaget, pudret finish. Så umiddelbart ikke noget, jeg er helt vild med. Jeg vil holde mig langt væk fra det her produkt, hvis du har tør hud. Jeg kan nemlig se, at den sidder og tørrer lidt under mine øjne, også selvom jeg har brugt en rigtig god øjencreme. Så det her produkt er jeg ikke helt vild med. Jeg havde også høje forhåbninger, fordi jeg tænkte, at det nok ville være en concealer med fuld dækning. Men det har den altså ikke, så det er lidt et miss for mig. Puderen fra L'Oreal har jeg til gengæld været rigtig, rigtig glad for. Jeg har også brugt den løbende de sidste par dage. Den matterer huden uden at få det til at se kaget ud, og du kan genopfriske den i løbet af dagen, uden den sidder og ser meget pudret ud på huden. Jeg havde den i en lidt lys farve, må jeg indrømme, så når jeg har selvbruner på, så bliver den for lys, fordi den giver lidt farve til huden. Der er lidt dækning i, lidt pigment i, så det skal du lige holde dig for øje, når det er. Jeg troede faktisk, at den her ville være stort set gennemsigtig, men det er den ikke. Den matterer rigtig fint og giver faktisk også lidt ekstra dækning til huden, så hvis du har en let dækkende foundation på, og du godt kunne tænke dig lidt mere dækning, så kan den her være rigtig fin lige at sætte din foundation med. Jeg synes, den performer hammer godt, og jeg er positivt overrasket. Så er der den her konturpalette fra Rimmel, som jeg synes er super fedt, at de er kommet ud med. Det dejlige at se, at High Street i Danmark endelig har taget den her contouring trend, som løber på tredje år nu til sig. Jeg må sige, at jeg er dog lidt skuffet over den her palette. For det første, så highlighteren her, den gør absolut ingenting for mig. Der kommer ikke ret meget pigment op, når man dypper sin børste eller sin finger i, og man kan slet ikke se den, når man kommer den på huden. Solpuderen her fungerer jo ikke til kontur, fordi den er for varm, og der er glimmer i. Så det kan jeg ikke rigtig se, hvad de har tænkt på der. Især når det her er så gennemprøvet et koncept efterhånden, så synes man egentlig, at de måske godt vidste, hvordan man lavede en ordentlig konturpalette. Så kald den hellere en solpuder. Det kan man sagtens bruge den til. Jeg synes faktisk, den performer fint nok. Jeg har den på i dag, som I kan se, at den har holdt pænt hele dagen. Altså, den er gået lidt af. Så det er heller ikke det mest langtidsholdbare produkt. Men jeg synes ikke, at det er en dårlig solpuder. Det er bare ikke en konturfarve. Blushen her er egentlig også fint nok, rimelig pigmenteret, pæn i farven, ok at arbejde med. Ikke noget, der sådan virkelig har blown me away på nogen måde, men jeg synes da, at det er en decent blush. Hvis du gerne vil have en blush og en solpuder i en, så det her er jo en billig måde at gøre det på. Så jeg må sige, at overall så er jeg lidt skuffet over den her palette, fordi den er ikke, hvad jeg håbede. Jeg ved, de har nogle andre farver, så det kan være, at jeg skulle tage et kig på dem og se, om der er en med lidt mere curly farve, som kunne fungere til kontur. Så er der Gosh-paletten her, og den har jeg haft på hele dagen også. Jeg ved ikke, hvor meget øjenskygge der er tilbage på mine øjne, fordi jeg brugte den nemlig uden en primer. Jeg er også lidt sådan i tvivl om den her palette, fordi altså, øjenskyggerne er jo rigtig, rigtig fint pigmenteret, men når du toner dem ud, så er det som om, at de bare toner ud til ingenting. De forsvinder rigtig, rigtig hurtigt. Så det er sådan noget, hvor du skal ind og bygge pigmentet op af flere omgange, hvilket jeg synes er en lille smule irriterende. Holdbarheden er ikke sådan helt i top, så du skal bruge en primer og meget gerne en setting spray med den her. Men hvis du står og mangler en palette af matte farver, som kan fungere som en base i din makeup samling, og du gerne vil have noget budgetvenligt, så kunne den her godt være en mulighed.
Fordi den dækker behovet for de fleste matte farver, og altså, den holder det også ok, men du skal bare vide, at du nok bliver nødt til at gå ind med øjenskyggerne af flere omgange. Så på den måde er det en rigtig fin begynderpalette. Hvis man ikke vil have alt for meget pigment, der sådan lige pludselig ender over hele ansigtet, så kunne den her være rigtig, rigtig fin. Så er der mascaraen fra Max Factor, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om den her. Jeg synes, den holder rigtig lang tid på øjnene. Den hverken drysser eller smudger, men jeg må sige, at jeg er en lille smule skuffet over, at den ikke bygget mere længde. Den definerer vipperne sindssygt flot, og det ser ud som om, der er rigtig, rigtig mange. Den holder som sagt længe, men jeg føler ikke rigtigt, at den bygger så meget længde. Men jeg har bare altid høje forhåbninger til Max Factor's mascara. Det her umiddelbart er lidt en gennemsnitlig mascara, så men jeg vil blive ved med at prøve den og prøve at bruge den som basemascara under andre mascara, for at se, om den fungerer der. Så er der Maybelline's øjenbrynsprodukt her, som jeg føler, at jeg er sådan lidt negativ i den her video. Jeg er ikke vild med det her. Det kan altså godt være ærlig at sige. Jeg synes, at det er en rigtig god idé med den her puder i den ene ende, og det går så sindssygt stærkt lige at fylde brynene ud med den. Men mit problem er simpelthen med stikken i det her produkt. Den er meget voksagtig, og den holder ikke særlig længe på brynene. Som I kan se, så er min bryn sådan gået halvt af, så jeg får sådan lyst til at touch dem op hele tiden. Og det skete altså rimelig hurtigt, eller rimelig tidligt på dagen. Selvom jeg satte selve voksen her, eller pennen med puderen, så er den alligevel gået af, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Jeg synes, det er en mærkelig blond, den her. Den er sådan næsten grøn, frem for grå, som jeg bedre kan lide i blonde produkter, eller taupe. Den her er meget grøn, så det ser sgu lidt mærkeligt ud på brynene, for at være ærlig, så jeg er ikke helt hooked på det her produkt. Til gengæld så er jeg helt vild med det sidste produkt, som er Maybelline's Color Drama Pen. Jeg har den på her, som I kan se nu, og det er sjovt, fordi på kamera, så ser den en del mere brunrød ud, end den er i virkeligheden, hvor den er lidt mere sådan blommefarvet, men jeg er så overrasket over det her produkt. Det holder lang tid, det er behageligt at have på. Det er sindssygt nemt at bruge på grund af den her blyantsform, den har. Den er meget, meget cremet, ligger så utrolig jævnt. Jeg er helt vild med det her. Jeg vil ud og have nogle flør, fordi jeg synes, det performer hammer godt, og det her det er helt klart en af de bedste sådan budget læbestifter, jeg har prøvet meget, meget længe. Så hvis du på udkig efter en mat, budgetvenlig læbestift, så gå ud og kig på dem her. Desværre er deres farveudvalg ret begrænset. Jeg synes, mange af de andre farver måske var lidt kedelige. Men hvis du kan finde noget, du kan lide, så er det her altså rigtig, rigtig gode kvalitetsprodukter. Så jeg er lidt glad for, at vi sluttede af på en positiv vej. Jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg elsker at prøve forskellige produkter og anmelde dem for jer, så I ved, hvad I skal købe og hvad I ikke skal købe, hvis I tilfældigvis er i markedet for ny makeup. Husk at like videoen, så er du en skat, og vi ses i min næste video. Hej!